Cat Medias videofotograf Morten Madsen har været en tur i Sydafrika for at optage i Mala Mala, der er en del af Kruger Nationalpark, til Naturama i Svendborgs nye bevægebiograf. Historien, der skal visualiseres, er landsvalens rejse fra det kolde nord til det varme Afrika. For at vi kunne opleve naturen med svalens øjne, har vi et samarbejde med det afrikanske selskab Visual Air Productions, der har specialiseret sig i helikopteroptagelser. På den fjernstyrede helikopter er der monteret et videokamera, så under optagelserne fjernstyres både kamera og helikopter fra jorden. Dyrene løber vildt omkring, og man er hele tiden i hænderne på en Game Ranger, som altid er bevæbnet med en lat riffel. Det er også Game Rangeren, der kører jeepen rundt i parken, og nogle gange kom naturen meget tæt på, som for eksempel ved disse næsehorn her. Det var ikke alle optagelser, der gik lige godt, da dyrene i parken bestemt ikke var vant til en flyvende helikopter, der kom lige mod dem i fuld fart. For eksempel fik denne flodhesten skræk i livet og flygtede i hurtig galop. Dyrene i Mala Mala-parken er utrolig godt vant til, at mennesker kommer tæt på. Disse løver havde da heller ikke noget imod at blive fotograferet, imens de dasede i den varme hede. Efter 2 dages optagelse i naturparken havde vi samlet nok materiale ind og kunne vende hjem til Danmark og redigeringsbordet. Filmen om svalens rejse fra Danmark til Sydafrika kan opleves på Naturama i Svendborg i en såkaldt bevægebiograf, som er en biograf, hvor tilskuerne sidder fastspændt i stole, der er monteret på en bevægelig platform. Platformen følger så filmens bevægelser og er med til at give en meget realistisk oplevelse af, hvad det er, landsvalen ser på sin vej. Cat. Formidling via oplevelser.